Min afhandling hedder Veje og vildveje til læsning som ressource. Og det handler altså om, hvordan man udvikler eller udnytter læsning som en læringsressource, og med særlig fokus på de naturfaglige fag i grundskolen, som I kan se af overskriften deroppe, eller titlen. Så hvad har det egentlig med danskfaget at gøre, det her? Ja, det vil jeg komme lidt ind på undervejs, ikke så meget egentlig, men ikke udover, der vil være nogle krydsfelter til mellem naturfag og dansk, vil jeg sige. Og så i øvrigt handler det jo om det her, hvordan altså at læsning og literacy er sådan set et danskfagligt domæne per se. Altså det kan vi jo ikke komme udenom. Altså, så derfor så er jeg jo både i dansk, men også udenfor. Altså eksemplarisk tværfagligt, kan man sige, det her studie. Jeg vil tage afsæt kort forklaret, hvad der er hele baggrunden for min afhandling, og det er sådan en situation, jeg vil gengive her kort. Det handler om en naturfag undervisning i en fysiktime, hvor der sker det af en velkendt situation, at de skal lave et forsøg, og så har læreren en forsøgsvejledning, som han giver, som han deler ud i sin klasse. Den ser sådan der ud, og så er det, der er det interessante her, det er, at han siger sådan her. Han siger sådan, det skulle være rimelig selvforklarende, men gør jeg lige selv den tjeneste at læse vejledningen igennem først. Og det hænger, synes jeg, meget godt i tråd med det, der er blevet sagt tidligere i dag. Altså, da Sylvie Penne taler om det sekundære diskurser, det er elever, der er udenfor, og Ulla Højmark, der beskriver det her med, hvordan inkluderer undervisning rent faktisk af vores elever. Der kan man sige, her bliver det skolefaglige domæne i fysik, bliver jo tegnet, virkelig, virkelig tydeligt op. Og det I kan regne ud, det der sker på baggrund af den her instruktion, eller manglende instruktion, det er ikke så overraskende, når jeg fortæller jer, at det, der så udspiller sig efterfølgende, det er, at cirka en tredjedel af eleverne, de går i gang med instruktionsvejledning, de gennemfører forsøget og laver det, de skal. En tredjedel gør, hvad de kan for at læse og gøre det, der skal. De kommer ikke så langt. De når et stykke dernede, og så er der en tredjedel, der fra starten af melder sig ud og de laver andre ting. Og det kan I så tænke lidt over, hvad det kan være. Der er eleverne meget kreative. Der foregår mange spændende ting, men der ikke handler så meget om fysik. Så det her, det giver så anledning til et forskningsspørgsmål, der ser sådan her ud. Og det handler altså om, hvordan anvendelsen af tekster i naturfagsundervisning i udskolingen influerer på betingelserne for elevers tekstbaseret læring. Altså hvilke muligheder har de for at lære i forhold til den måde, teksterne bliver anvendt på. Hvordan er det samspil? Og så kan I se i forskningsspørgsmålet, det er todelt. Og det andet lyder, hvordan man gennem intervenerede tiltag kan påvirke naturfagsundervisningen med henblik på at forbedre betingelserne for elevernes tekstbaserede læring. Så I kan se, der er sådan et todelt. Altså i forskningsspørgsmålet ligger der op til et studie, der er todelt, og det er også det her i det metodiske. Kan I se, der er både en eksplorativ del, hvor jeg er ude og observere undervisning i de 3 naturvidenskabelige fag i 8. klasse, og ser altså på, hvordan bliver tekster brugt i samspil med det, der foregår i undervisningen, og prøver at beskrive det. Og så er der en eksperimenterende del, hvor jeg i samarbejde med naturfagslærer, et team omkring, og dansk lærer, her kommer dansk ind, kan I se, udvikler og afprøver det her, der hedder læseguides. Altså hvordan kan læseguide være et redskab til at understøtte, at eleverne bruger læsning som ressource og opnår et bedre, kan man sige, læringsudbytte af deres tekster, en bedre tekstbaseret læring. Og så er det sådan et etnografisk studie, hvor jeg har brugt et multiple data, altså forskellige typer af data, jeg har indsamlet og analyseret på, for ligesom at give et samlet billede af det, der foregår i den her undervisning. Og det er jo meget komplekst, så det er jo både optagelse af undervisning, det er indsamling af dokumenter, elevbesvarelser, undervisningstekster osv., der tilsammen udgør det her komplekse billede af, hvad der foregår i undervisning i de naturfaglige fag. Et centralt begreb er jo læsning og literacy, og for overhovedet at gå til den her opgave, så er det et spørgsmål at sige, hvis jeg skal finde ud af, hvordan betingelserne er for, at eleverne kan udnytte tekstlæsning og deres literacy i forhold til at lære, så skal man overhovedet forstå, skal man have et begreb for, hvad literacy er, hvad det omfatter. Og det her billede, det viser, hvad literacy er. Det viser de forskellige optikker, der faktisk er på literacy. Eller det at læse, situationen at læse. For det første ser jeg der en situation, altså der er 2 personer, og de er også, en af dem er genkendelig, som bedriver en fælles praksis. Og det er altså literacy eller læsning som en situeret praksis. Her kan I se det i det let at genkende, det er et hjemligt domæne, og vi læser for sådan at hygge os. Min datter og jeg læser en avis, hun læser en bog.
og det er en praksis, vi nyder og har det godt med. Så det kan man sige, det er et billede, det er en optik på literacy. En anden optik er, at for at vi kan nyde det her, så skal vi jo kunne udnytte de semiotiske ressourcer, som de to specifikke tekster, de benytter sig af. Jeg læser en avis, den har en særlig genremæssig træk. Min datter, hun læser noget, der hedder, det er en amerikansk bog, der hedder The Secret Diaries, som er en slags, skal man sige, en satire over, dagbogsformen. Og den kræver en raffineret læser, kan man sige. Så det skal hun jo også kunne afkode. Altså de her semiotiske ressourcer, det handler om repræsentationsformerne. Og til sidst, kan man sige, eller en sidste blik ind på det, der foregår, der foregår altså ret meget ind i vores hoveder, for at vi overhovedet kan bedrive den der praksis. Der foregår et stort kognitivt arbejde, for at vi kan udnytte de der semiotiske ressourcer, for at vi kan lave den praksis. Og det kan man sådan set beskrive i en model, som jeg har prøvet at dele op sådan her. Den er med inspiration af Helle Pia Laursen i øvrigt også. Hun stiller det ikke op. Hun har de her forskellige optikker på literacy, som er beskrevet i modellen der. Altså literacy som social praksis, literacy som repræsentationsform og literacy som en mental evne. Og de hænger, altså det er mig, der sådan set siger, at de hænger sammen i koncentriske cirkler. Og det, der binder dem sammen kan man sige, udefra, eller overordnet set, det er det her, det kan man sige, der har jeg brugt det her teksthændelsesbegrebet. Det vi ser her, det er en teksthændelse, og der foregår de der forskellige optikker, de peger ind i den her teksthændelse på forskellige måder. Men hvis man skal så forstå de her betingelser, som eleverne er sat i undervisning, så kan man sige, så kan man ikke fokusere alene på et optik eller et perspektiv, så er man faktisk nødt til at prøve at begribe dem samlet. Og hvordan gør man så det? Der er man nødt til at have et analytisk apparat, og det har jeg forsøgt at udvikle, og den ser sådan der ud, min analytiske model, og den skal jeg nok lade være lidt træt med, det kan ikke gøres kort. Men altså, det er et forsøg på at operationalisere det her begreb, de her tre forskellige optikker på literacy i sådan en stor analytisk model, hvor I kan se, den store cirkel, det er teksthændelse. Så inde i undervisningen, der foregår en masse teksthændelser. Og der foregår en masse aktivitet. Det er sådan set det, der ligger herude. Det er alle de aktiviteter, der foregår rundt i forbindelse med tekstarbejdet. Og så inde i den der cirkel, der er selve tekstarbejdet, altså selve læseaktiviteten, hvor der både er en tekst og en læser. Og der er noget kognitivt, og der er noget semiotisk der, og så ude omkring, der er der en masse interaktioner. Så den der model har jeg prøvet at bruge til at analysere de teksthændelser, jeg har set i naturfagsundervisningen. Så her nu vil jeg kort skitsere, hvad jeg så. Der er forskellige typer af teksthændelser. Kan man sige, jeg kunne lave sådan en typologi. Altså der er nogle læseaktiviteter, som forbereder sig til undervisning. Der er læseaktivitet, som er en del af undervisningen. Så er der en læseaktivitet, som er en del af projektarbejde. Og så er der en læseaktivitet, som er en del af eksperimentelt arbejde. Og hvis jeg har ikke så meget tid, så jeg bliver nødt til at præsentere bare konklusionerne. Hvis man kigger på, hvad er det så, der karakteriserer de her teksthændelser i de her naturfaglige fag, så er der den her, det er så dels, hvis man kigger på teksterne som sådan, det er jo en del af de udfordringer, eller de betingelser, eleverne er sat i, så kan man sige med et ord, så har jeg valgt at kalde dem, eller så der bruger jeg det begreb, eller som jeg har hentet fra nordamerikanske literacy-forskning, så vi kalder dem ubetænksomme tekster. Altså de ubetænksomme, og det er de i den forståelse, at de ikke har indtænkt deres læser. Og der er så nogle kodeord der på, hvad er det, der gør dem ubetænksomme. Og når vi taler om, og det er faktisk måske lidt overraskende, for når vi arbejder med inden for naturfag, og de mennesker, forskere, der har arbejdet med at karakterisere naturfag, så siger de meget, og det handler sådan noget om leksikalsk komprimering, meget brug af begreber, nominalisering og den slags. Men når man kigger på de faktiske tekster, i hvert fald dem jeg har set, de her lærer arbejde med, altså undervisningsmaterialer, så er det ikke det, der kendetegner det. Så er det virkelig problemerne opstår på det større, kan man sige, det diskursive niveau, på det overordnede tekstniveau, tekstsammenhæng. Og det er de der tre koder, der er sat der. Altså der er en kompleks tekststruktur, det er svært at gennemskue, hvordan den hænger sammen. Det er en meget tekstøkonomisk stil, har jeg kaldt det. Det er sådan, synes jeg, det er en venlig måde at udtrykke det på. Altså det betyder, at der er meget lidt tekst til at forklare meget komplekse fænomener. Og det vil sige, så kan I også tænke over, og det hænger sammen med det næste, der er en svag koherens, der er en svag sammenhæng. Fordi med, at der ikke er ret meget tekst at gøre godt med, jamen så er der overladt rigtig meget til læseren, som man selv skal finde ud af. Og det er jo svært, når man ikke forstår det i forvejen. Så mange af de her tekster, de er karakteriseret, hvis man ikke forstår det på forhånd, så er det faktisk svært at lære ved at læse dem. Det er sådan det, der angår selve teksterne. Så er der det, der karakteriserer undervisningen med teksterne. Og nu bliver det igen lidt overskriftsagtigt det her jo. Men jeg har kunne observere tre typer af det, jeg kalder fravær.
Dels er der fravær af et tydeligt læseformål. Det har jeg aldrig set. Jeg har ikke set den eneste gang, at læreren har defineret præcis, hvad er læseformålet. Hvorfor skal vi læse den her tekst? Hvad er den at gøre med undervisning? Hvad er det, de skal lære af den? Så er der det, jeg kalder fravær af et fokuseret tekstarbejde. Altså når der så er tekster i undervisning, så arbejdes der ikke med teksterne. De bliver bare læst, og så bliver de sådan set brugt til diskussioner. Der bliver ikke arbejdet med, at man forstår dem. Og så er det sidste, det jeg kalder fravær af en tekstcentreret elevstemme. Og det mener jeg med, at eleverne kommer ikke til ord omkring deres tekster. Det hænger jo lidt sammen med punkt 2. Der er masser af eleverne, der får lov at snakke. De snakker rigtig meget. Der er meget gruppearbejde, og de snakker. Men der er ikke ret meget snak om, hvordan de forstår teksterne. De formulerer sig ikke omkring teksterne. Og i den, kan man sige, interaktion, der foregår i undervisningen, der kommer eleverne utrolig lidt til ord. Jeg har analyseret sådan sekvenser, og altså, der er kun et enkelt eksempel på, at en elev formulerer sig over to sætninger. Oftest er det kun et enkelt ord. Ja. Så hvad er konklusionen på det? Hvad er det sådan en form? Hvad er det så i virkeligheden for en literacy, der praktiseres i den sådan naturfagsundervisning her? Det er så det, jeg har kaldt en paradoksal naturfagsliteracy. Hvorfor er den paradoksal? Jo, for hvad er det for noget? Hvad er det for en praksis, de lærer? Hvis I tænker på det her med literacy som en praksis i den ydre cirkel, jamen det er faktisk en praksis, der er en undervisning, der lærer eleverne ikke at læse teksterne. For i og med, at der ikke bliver arbejdet med teksterne, så kan eleverne, de er rigtig gode til at performe i undervisningen, uden at have læst teksten. Og undervisningen lægger ikke op til, at de rent faktisk skal læse teksten. Så derfor er det sådan set den, og så her kan man se, at literacy kan også være ikke at læse. Og det synes jeg, det har jeg i hvert fald set en del eksempler på. Literacy-praksiser, der er ikke at læse. Ja. Det var den første del. Så den anden del, den eksperimenterende del, hvor vi afprøver de her læseguides. Så det bliver meget kort også. Jeg skal lige skitsere, hvad er en læseguide i hele taget? Ja, en læseguide, det er ligesom det ordet siger, den lægger sig op af teksten og prøver at understøtte elevernes bearbejdning af teksten. Så vi har en tekst på den ene side. Her er et eksempel på en tekst om magneter fra fysik. Og så er en læseguide, der bliver udarbejdet af mig og lærerne i samarbejde, som skal prøve at støtte den her læsning. Og det gør den ved dels at definere et læseformål. Det gør den derop. Altså et læseformål, som eleverne gerne skulle forstå. Når du har læst den her tekst, skal du kunne, og så videre. Og så arbejder med nogle aktiviteter. Altså eleverne arbejder, mens de læser. 5 minutter, ja. De arbejder, mens de læser. Og det gør de ved, at de går igennem altså på de her forskellige aktiviteter, de skal lave her. Og så gør den det sidste her, der laver en rekonfigurering. Det betyder, at det ikke altid, at teksterne er bygget hensigtsmæssigt op, så det er ikke sikkert, at de skal læse teksterne fortløbende, man sammensætter sådan set teksterne på ny, så de hænger bedre sammen. Og så sagde jeg det her, jeg vil sige noget om samarbejdet mellem dansk og naturfag, så det gør jeg ganske kort her. Det her med at arbejde med læseopgaven, det er en svær opgave at tage på sig for naturfagslærerne, så derfor er de inddraget dansklærerne også. Så den, kan man sige, del af det med at arbejde med læseguides, og det, der handler om modellering og brug af læseguiden, instruering i den, det tog dansklæreren sig af. Og så kan man sige, så tog naturfagslæreren over, når dansklæreren havde været der, og hjalp dem så. Så sådan set, så var der sådan et, kan man sige, et fælles arbejde omkring det her brug af læseguidesene, hvor dansklæreren kunne benytte sine kompetencer omkring læsestrategier og læse og så videre, og naturfagslæreren så kunne tage over der, og så bruge det, eleverne har arbejdet med ind i undervisningen. Jeg tror, jeg springer det her over, for jeg har kun ganske kort tid. Jeg har ikke rigtig tid til at give nogle eksempler, så jeg springer også det her. Det er et eksempel på, hvordan en elev konkret har brugt en læseguide i undervisningen. Den tror jeg bliver nødt til at springe over, desværre, da tiden er lidt kort. Men ja, så det gør jeg lige her. Ups. Så opsummerende, hvad viste den her undersøgelse så, hvad den her med sådan en læseguide, den kan medvirke til? Jeg havde stillet nogle spørgsmål op, som jeg så forholdt mig til. Ja, dels jeg lavede det kan jeg jo ikke gå i detaljer med. Men dels kan man sige, at den meget tydeligt kunne understøtte elevernes forståelsesmæssige bearbejdning af de her tekster. Altså de kom simpelthen, de bearbejdede dem, og det kom meget tættere på dem, end de ellers gjorde. Og det kunne så sikre eleverne en kommunikativ plads til faglig deltagelse i undervisningen. Og det gjorde den jo ved, at i undervisningen, den tog afsat i den måde, de havde bearbejdet teksterne igennem deres læseguide. Og så havde de faktisk mulighed til at formulere sig mundtligt omkring den måde, de havde forstået teksterne på. Så vi så undervisning, hvor eleverne sådan set var de mest talende, eller i hvert fald langt mere talende, end jeg så i den anden type undervisning. Og så udgjorde den faktisk et grundlag for samarbejde mellem naturfag og dansk, med henblik på at udvikle det her literacy naturfag. Så det var faktisk, kan man sige, et sted, hvor danskfaget kunne arbejde funktionelt med faglig læsning, hvor det ikke blev sådan nogle læsekurser, men altså, som jeg siger, de arbejdede med meningsfulde tekster ind i en
altså en anden faglig kontekst. Så et samarbejde mellem dansk, så det kan man sige, det er måske en anden forståelse af, hvad danskfagets rolle er, eller en supplerende forståelse, kunne man også sige. Og til sidst, kunne den i begrænset omfang etablere domænerelevant kommunikation i naturfagsundervisning, har jeg skrevet. Og det kan man sige, kun i begrænset omfang. Det handler om, var der hængt en kommunikation her, der lignede noget, der lignede den måde, man arbejder, når man arbejder naturfagligt. Altså den måde, eleverne og lærerne sammen kommunikerede omkring det her naturfag, lignede det noget domænespecifikt, altså noget, som man nu gør i naturfag. Og der var ansatser til, at der var diskussioner og brug af tekster, som lignede noget, man kunne se i naturfag, eller som naturfaglige eksperter ville gøre. Men det var kun i begrænset grad, og det tror jeg, det handler meget om, at elevernes, den måde, at de, for eksempel det her med at etablere faglige samtaler mellem eleverne omkring det, de havde lavet, det var svært. Og det er jo fordi den der kultur med, at eleverne skal sætte sig og diskutere med hinanden, i jævnfør noget af det, der vi har hørt tidligere i dag, det var de ikke vant til. De var ikke vant til at sidde og lytte på hinanden, og de som skulle forholde sig til, hvad den måde, de andre havde arbejdet på at diskutere det. Så det var simpelthen en ny kultur, de skulle ind i. Og det viste sig at have nogle problemer. Ja, men der var alligevel trods alt nogle ansatser. Og det sidste, jeg vil sige, som et supplerende element i undersøgelsen, så havde jeg også nogle interview både med lærere og elever, hvor jeg forhørte og talte med dem om, hvordan de havde brugt de her guides, og hvad for udbytte de havde haft af dem. Og her er sådan en enkelt citat fra en elev, som en række andre elever i øvrigt tilsluttede sig. Han sagde sådan her: jeg synes, det er rigtig godt, at jeg ved, hvad jeg skal kigge efter. Altså når vi bruger læseguides. Sidste år, når vi læste, vidste vi ikke, hvad vi skulle få ud af det, men her fortæller det mig, hvad jeg skal gøre, og det gør det meget lettere. Og her er også en del andre citater af den der karakter. Og lærerens, som jeg også interviewede, der er sådan en ret, synes jeg selv, sigende udsagn her. Det er en af de lærere, jeg samarbejder med. Han siger, at processen med at udfærdige dem er rigtig, rigtig god, når jeg tænker over det. Det med, at når man har en tekst, der ved lige præcis, hvad eleverne skal have ud af den, det at få overvejet det, og også begrænse det, at få fokuseret det, og få sprunget afsnit over, der ikke er nødvendige, det har været en god øvelse. Det har lært mig at se tekster på en anden måde. Det var faktisk ikke et fokus i mit arbejde, men altså, det var noget, jeg opdagede undervejs. Altså det at lærerne, den måde, når lærerne skulle udarbejde en læseguide, det gav dem faktisk, det var en fagdidaktisk opkvalificering. Deres tekstkompetence blev simpelthen styrket ved, at de skulle sidde og lave sådan en læseguide til de tekster, de gav eleverne. Så det viste sig undervejs i undersøgelsen, og det også havde den gavnlige effekt. Godt, jeg håber, at den er der, så fordi jeg er færdig nu.